Det føles seriøst helt kriminelt at have lipgloss på, i stedet for min old and trustworthy lipstick. Men nu prøver vi noget nyt. New day, new me. Er det det, vi siger? Og den kan måske i virkeligheden også noget. I hvert fald så velkommen til den her vlog, venner. Jeg har glædet mig her meget til i dag. Det har blandt andet noget at gøre med, at jeg skal se en af mine savnede veninder, Anne, som jeg ikke føler, at jeg har set i 100 år, men er livet i 20'erne ikke bare sådan lidt sådan, at livet går, og lige pludselig så er der gået 8 måneder, har jeg lyst til at sige. Lige præcis, hvad planerne er helt nøjagtigt, det ved jeg ikke. Det eneste, jeg ved, er, at Anne gerne vil mødes på Østerbro, for der er en bestemt butik, hun gerne vil sådan tjekke ud. Så det er det, vi gør, og så må vi se, hvad vi ellers skal. Vi har snakket lidt om at finde et sted og drikke en kaffe og spise et stykke kage. Så hvis der ikke kommer til at være kage involveret i dag, så laver jeg en scene. Men altså, jeg er glad. Jeg er i godt humør, og jeg har haft en mega lækker og stille og rolig formiddag. Jeg har fået arbejdet lidt. Jeg har fået holdt et mega nice møde med min manager. Og jeg har selvfølgelig fået gjort lejligheden ren. Og nu er klokken ved at nærme sig 1. Og inden længe skal jeg ud af døren og afsted mod Østerbro. Bliver det jo så. Det er lidt spændt på, for det er ikke en bydel, jeg er i sådan vildt meget, så det skal nok blive hyggeligt, og så glæder jeg mig bare til at bruge tid med Anne, fordi det er som sagt 400 år siden, jeg har set hende, så ej, jeg kan ikke finde noget. Inden jeg smutter ud af døren, tænker jeg godt, at vi kan nå et lille hurtigt outfit of the day, og grunden til at starte og vlogge med badeværelset er lige så meget, fordi håndværkene larmer derudad, så jeg håber virkelig, I har lyst til at ignorere dem sammen med mig. Men jeg har altså en striktrøje på fra H&M, som jeg købte i min sidste vlog, hvor jeg tog til Hillerød for at besøge min nyeste veninde Stephanie. Jeg har et par bukser på fra Monkey, eller et par jeans er det jo, med et bælte fra Primark. Og så påtænker jeg at tage min denimjakke på fra Junkyard, fordi jeg kan ikke rigtig helt finde ud af, hvor varmt det er. Det er efterårs struggles, am I right? Og et par sorte støvler. Hov, og jeg var lige ved at glemme min fingerring. Det går jo ingen steder. Så. Mission Catscape, så flere farver i sin garderobe. Det går helt fantastisk, kan jeg se. Det kan jeg. Er det overhovedet der, vi skal ind? Ja. Skal lige der. Okay. Hej vloggen. Jeg kan også vlogge for dig. Ja, men gider du? Ej, hvad skal jeg? Skal jeg trykke? Nej, den er sådan, du kører bare. Hej vloggen. Jeg sidder her med Katrine, og vi skal til at spise flødeboller. Og jeg skal have kaffe. Katrine, hun er ikke voksen nok til at drikke kaffe. Nej, jeg har købt den anden. Ja, til 19 kroner. Til 19 kroner. Og så gik det lige op for mig, at vi skal i 10'eren senere, hvor de gør så. Ja, så hvordan har det med det? Jamen, jeg vil sige, på nuværende tidspunkt er jeg ret presset. Ja. Det er jeg. Men jeg vil sige, at jeg har det godt, fordi jeg skal til at have en flødebolle. Og jeg sidder og hygger mig med Katrine. Ja, du har lange hygger. Er det din egen? Ja, jeg har lige begyndt at bruge serum, faktisk. Så sådan, i princippet er det min egen, jeg har kun brugt det nu. Så follow up. Om et halvt år, ja. Hvis min vipper er blevet længere, så ja. Er jeg god hårdag i dag, så jeg har taget en hat på. Kan du lide, altså min frisyre hedder, jeg har very greasy her, ja. Og jeg gad ikke lige vaske. Jeg ved ikke, hvordan man vlogger. Nej, men jeg synes, det er det skide. Det er meget sjovt, det her. Også bare, fordi jeg ikke selv. To slags mennesker. To slags mennesker? Hvorfor har du valgt det? Jeg er jo en classic type, faktisk, men den ja. Hedder det. Men ja. Er der karamel inde i den der Nej, også? Nej, jeg er ikke så meget til karamel, faktisk. Er det rigtigt? Men også fordi, eller det er mere sådan, jeg er mere til mørk chokolade. Nå, men vil du godt gå hjem i virkeligheden? Så? Prøv lige at se her, mine damer her. Og det vil Anne Patricia ikke bede om. Det forstår jeg jo så minus af. Er det ikke, fordi jeg ikke kan lide? Det er bare, I prefer min flødeboller uden karamel. Ja. Hvad er sin smag? Ej, det nu, se nu væser den. De er jo syge hovedet, sådan nogle dyr der. De kan brække din arm. Den der, prøv at se, den er lidt fejlstigt. Ja. Den har også den har benene ude der. Jeg har været helt exceptionelt dårlig til at vlogge i dag, og det føler jeg har sagt i sådan mine 10 seneste videoer. Men nu er vi altså inde på strøget lige om lidt. Vi befinder os efterhånden på Kultorvet, hvilket vil sige, at vi altså har taget rejsen fra Østerbro og herind, fordi jeg vil gerne i New Yorker. I min sidste vlog, som kom op i sidste uge, tror jeg, var jeg i Hillerød og besøgte Stephanie, hvor vi var derinde. Jeg så en nederdel, jeg rigtig gerne ville prøve, men jeg fik aldrig taget mig sammen, og den spørger i mit hoved. Og Anne, hun skal have en notes på. Det bliver noget Søsterne Græne, måske noget i New Yorker, og så må vi se, hvad aftenen bringer. Ja, jeg er helt opustet, det er også skidt. Nu har jeg simpelthen lige valgt at spice det op, venner, og sætte mig sådan på hjørnet af vores spisebord, så alle mine vlogs ikke bliver mig, der sidder og viser, hvad jeg har købt i normalt samme sted i lejligheden. For at gøre det ekstra, der står sofaskrænden Danmark og laver mad i baggrunden, mine damer og herrer. You heard it here first.
Jeg er tilbage i lejligheden, som I nok kan fornemme på det hele, og jeg har haft en mega hyggelig dag med Anne. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal gå hen og blive så sådan selvbevidst lige for tiden, når jeg skal vlogge sammen med veninder, men det skal jeg så åbenbart. Og så var Anne jo god at overtage. Hvad laver du? Mixer. Nå, hvor godt for dig. Vi endte faktisk med at bruge en hel del timer. Hvad er klokken nu? Lidt over 6, kvart over 6, halv 7. Og jeg forlod lejligheden klokken halv 1, kvart i 1. Så sådan, der er blevet brugt nogle gode timer, det vil sige. Og vi har været vidt omkring. Vi startede jo på Østerbro. Fik en lækker, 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 lækker flødebolle fra Lavkagehuset. Og tog så faktisk ind til Strøget efterfølgende. Hvor vi gik lidt rundt. Vi startede i Søsterne Grene. Hvor jeg fandt den her rigtig fine holder til vatpind. Jeg ved ikke, om I sådan kan se jer ud af, at sådan, de skal puttes ned i her, og så kan man ligesom shup, tage dem. Udover det, så var vi også i New Yorker, fordi jeg jo, som jeg forsøgte at fortælle jer, så to nederdele, da jeg var derinde med Stephanie i går for mig, i sidste uge for jer. Og jeg endte faktisk med at købe dem begge. Det drejer sig om denne her, sådan læder lookalike brune nederdel. Og jeg synes bare, den var mega cool. Og et læder look, det kan altid noget. Og brun, det er perfekt her i efteråret, og så faldt jeg også over den her rigtig fine en, som virkelig bare giver mig Gossip Girl vibes. Jeg tror, at den ene kostede 109, og den anden kostede 159, så det var sådan virkelig, ja, jeg føler, at jeg fik noget godt for pengene. Jeg synes lige, at min søde kæreste skulle have lov til at se, og han er meget interesseret, kan jeg se, de køb, jeg har gjort mig i dag, så nu får jeg også lige lov. Det er den første nederdel, den har en helt perfekt længde, synes jeg. Jeg har det sådan lidt ambivalent med en nederdel, der sådan sidder heroppe og ikke dækker noget som helst. Den her kan man godt sådan bukke sig ned i ish, uden at man skal tænke alt for meget over det hele, og så kan I se, hvad jeg mener, det er totalt Gossip Girl. Nederdel nummer to, altså samme ting med længden, den er rigtig, rigtig fin, synes jeg, og kaldelederlooket også bare noget. Den bliver god, den kan styles med meget. Grunden til, at jeg faktisk ikke kan tillade mig at brokke mig særlig meget over larmen, er fordi Putte, han har lavet gennemtræk, han har åbnet døren ud til terrassen, han har åbnet det her vindue, og han har åbnet vinduet inde på soveværelset, fordi han ved, hvor sart sensorisk jeg er, både i forhold til lugte, i forhold til lyde og i forhold til sådan følelser. Og han har stegt løg, hvilket er noget af sådan, det værste, jeg kan forestille mig i verden, agtigt. Så det er jo rigtig sødt, at han har taget hensyn og har lavet gennemtræk, selvom altså man kan jo argumentere for, at jeg er lidt sippet, men it's very cute, så jeg må ikke brokke mig. Hvad synes du om min nederdel? Udover at du synes, den ene lignede interiøret på en Golf GTI. Det var da bare kompliment. Okay. Den er sådan en rigtig business-fall-design. Okay. Jamen, jeg tager værket på og siger mange tusind slags tak, skal du have. Nu vil jeg faktisk hellere have noget nattøj på, for. Skål pizza. Skål. Nå, venner, nu vi er altså ved at være der, hvor vi vil til at hoppe på hovedseng, fordi som I nok kan se på mit trætte ansigt, så er vi ved at være søvnige. Så jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har set med. Jeg håber, jeg synes, at den her dag har været lige så hyggelig, som jeg har. Jeg har virkelig haft grineren med Anne. Det er altid hyggeligt i hendes selskab. Og hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv Anne ned i kommentarfeltet. Og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, og jeg håber også, at I har lyst til at abonnere til min kanal, hvis ikke I allerede gør det. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video meget snart igen. Hej.